Ja. Gærsbøl Sagaen part 4. Vi har lige spillet i Aalborg. Det er i dag, hvad er det, fredag? Er det fredag? Det har sgu glemt efterhånden. Jeg tror det er fredag i hvert fald. Og vi har lige spillet i Aalborg. Det var fredag, da vi tog op, men... For mega mange syge mennesker. Hold kæft, de gav den bare fuld hammer. Ej, jeg lyver lidt. Men det kan være, at næste vil fortælle en lille smule om, hvordan det egentlig har været. Turen herop og så hvis jeg skal få forklaret det i korte træk, så har jeg engang været ude at handle i Superbest i Bispehaven og kom for sent til 14'eren. Ja. Og det var sådan... Det var sgu lidt det samme her. Altså... Godt. Hvordan var det at ankomme? Og omkomme. Det er godt at se så mange mennesker, der gav den op for sig. Men så havde lidt ligesom Jason Bourne i The Bourne Identity. Altså etteren i Sagan. Hvor han sidder med hende der inde på kafeteriet og snakker om, at han ved, at han kan løbe 800 meter uden at blive træt. Og han ved lige præcis, hvor der ligger en pistol. Ah. Jeg ved ikke, altså lige da vi havde været på, der kunne vi nok godt have haft brug for sådan en pistol. Sådan, jeg ved ikke, sådan lige legnet op og... Det ved jeg ikke. 3 guns. 3, hvor mange er vi? Vi er 5, er vi ikke det? Jo, vi skulle have haft 1 gun. Hvad var det, du snakkede om? Det kan sgu ikke nå igennem, altså. Vi skulle have haft en, der kunne skyde os på række. Vi skulle have haft en, der kunne skyde på række. Måske sådan 4 stykker kunne man godt have taget ud i samme omgang. Men nu er vi her, og nu er vi på vej ned i Kenneth Sands kælder. Ja, Kenneth Sands kælder, der er bordfodbold. Det er jo sindssygt, det her high life. Det er det, altså. Jamen altså... Der er bakspejl. Derovre. Der er dør, der er bakspejl. Fuck, man. Vi har det hele. Vi har faktisk også... Vi har faktisk 2 flasker Asti også. Så vi er totalt good to go, og vi skal ned i gaden i dag. Vi flyvende, og vi skal på Rock Nielsen, og vi skal ned på... Vi hørte, de har sådan noget af la brun hernede. Jeg har ikke helt forstået konceptet, men jeg hørte, det skulle være lidt af Spektrum hedder det nu, ikke? Nej, det er fantastisk. Ja. Så der er håb forude. Ja. Jamen, god fest. Fuck your bitches.